trap. Økologiske meloner, de må ikke sprøjtes på! Det har vi nogen, der kan lide, nogen, der ikke kan, men faktum er, at så smuk en showbil, den kommer ind og leverer så fantastisk grøn og økologisk farve. Det kan kun give respekt. Det er godt test, der kan være med her.